To taler ved altergangen om fredagen af S. Kirkegaard i slutningen af 1849. Og der er en tilegnelse her. En ubenævnt, hvis navn engang vil nævnes, helliges med dette lille skrift den hele forfattervirksomhed, hvad den var fra begyndelsen. Og her står i noterne. To taler ved altergangen om fredagen. To taler ved altergangen om fredagen af S. Kirkegaard udkom 7. august 1851, samme dag som om min forfattervirksomhed udkom, der på samme måde som alle de pseudonyme skrifter, således blev ledsaget af et opbyggeligt skrift under S.K.'s eget navn. S.K. tænkte sig med de to skrifter at afslutte sin forfattervirksomhed, som det også med al ønskelig tydelighed fremgår af forordet. Og om denne tilegnelse en ubenævnt står. En ubenævnt, hvis navn engang vil nævnes, det er Regine Sjæl født Olsen, hvem SK hermed dedikerer ikke blot dette skrift, men hele sit forfatterskab, og dermed indsætter som en slags universal arving, hvilket han også gjorde testamentarisk, som det fremgik af hans efterladenskaber. At hendes navn engang benævnes, betyder, at det vil gå over i historien sammen med hans. Det fremgår af de talrige udkast til en dedikation, der findes i dagbogen. For eksempel, en ubenævnt, hvis navn engang må forties, men som historien engang vil nævne, eller en medlevende, hvis navn endnu må forties, men som historien vil nævne, eller en dedikation, for hvilken jeg her blot forbeholder pladsen, indtil øjeblikket kommer, da den kan udfyldes med et navn, der uadskilleligt vil følge min forfattervirksomhed, så længe den mindes, dette være nu et længere eller kortere. Forord. En trinvis fremadskridende forfattervirksomhed, der tog sin begyndelse med enten eller, søger her sit afgørende hvilepunkt ved alterets fod, hvor forfatteren personligt sig sin ufuldkommenhed og skyld selv bedst bevidst, ingenlunde kalder sig et sandhedsvidne, men kun en egen art digter og tænker, der uden myndighed intet nyt har haft at bringe, men ville læse de individuelle humane eksistensforholds urskrift, det gamle, bekendte og fra fædrene overleveret igennem endnu en gang, om muligt på en inderligere måde. Jævnfør min efterskrift til afsluttende efterskrift. Således vendt har jeg her intet videre at tilføje. Dog lad mig blot udtale dette, hvad der på en måde er mit liv, mig mit livs indhold, dets fylde, dets lykke, dets fred og tilfredshed. Dette eller denne livsanskuelse, der er menneskeligheds- og menneskelighedens tanke, kristligt er et hvert menneske, den enkelte, ubetinget et hvert menneske, endnu en gang ubetinget et hvert menneske, Gud lige nær. Og hvorledes nær og lige nær? Elsket af ham. Altså, ligheden er der, den uendelige mellem menneske og menneske,
Er der nogen forskel? Åh, denne forskel. Hvis den er, den er som fredsommeligheden selv. Uforstyrret forstyrrer den ikke i fjerneste måde ligheden. Forskellen er, at en betænker, at han er elsket, måske dag ud og dag ind, måske i 70 år dag ud og dag ind. Måske kun med én længsel, efter evigheden, for ret at kunne tage fat og fare fort, sysler med denne salige beskæftigelse, at betænke, at han, ak og ikke for sin dyds skyld, er elsket. En anden tænker måske ikke på, at han er elsket, måske går år efter år, dag efter dag, og han tænker ikke på, at han er elsket. Eller han er måske glad og taknemmelig for at være elsket af sin hustru, af sine børn, af venner, af medlevende, men han tænker ikke på, at han er elsket af Gud. Eller han sukker måske over ikke at være elsket af nogen, og han tænker ikke på, at han er elsket af Gud. Dog således måtte den første vil sige, jeg er uskyldig, jeg kan jo ikke for, om en anden overser eller forsmår den kærlighed, der på ham østles lige så rigeligt som på mig, uendelige guddommelige kærlighed, som ingen forskel gør. Ak, menneskelige utaknemmelighed. Dersom det så var ligheden mellem os mennesker, i hvilken vi ganske ligne hinanden, at ingen af os ret tænker på, at han er elsket. I det jeg derpå vender mig til den anden side, ønskede jeg og ville jeg tillade mig, takkende for hvad deltagelse og velvilje, der kan være blevet mig bevist, ligesom at overrække og anbefale skrifterne til det folk, hvis sprog jeg med syndelig hengivenhed og med næsten kvindelig forelskelse er stolt af at have den ære at skrive. Dog også fortrøstende mig til, at det heller ikke skal have skam af, at jeg har skrevet det. København i eftersommeren 1851, SK. Ja, så kommer et, og det er altså første tale, Lukas 7:47. Lad os se, om der er nogle vigtige noter. Ja, de kommer om lidt. Det er fint. Herre Jesus Kristus, og det hedder bøn. Herre Jesus Kristus, du som vist nok ikke kom til verden for at dømme, du var dog ved at være kærligheden, der ikke blev elsket, dommen over verden. Vi kalder os kristne. Vi siger, at vi vide ingen at gå til uden til dig. Ak, til hvem skulle vi så gå hen, når det just ved din kærlighed også over os bliver dommen, at vi elske lidet? Til hvem, o trøstesløshed, hvis dog ikke til dig? Til hvem, o fortvivlelse, hvis du virkelig ikke ville forbarmende antage dig os, tilgivende vores store synd mod dig og mod kærligheden, vi som syndede meget ved at elske lidet. Lukas 7:47. Men hvem lidet forlades, elsker lidet. A.T., og der er en tilføjelse, det står for andægtige tilhører, indbydelsen osv., Matthæus 11:28. Ved alteret lyder jo indbydelsen. Kommer hid alle I, som arbejde og ære besværede. Jeg vil give eder hvile. Den enkelte følger så indbydelsen. Han går op til alteret. Derpå vender han tilbage, forladende alteret. Der er der et andet ord. Det kunne være indskriften over kirkens dør indvendig. Ikke til at læse af dem, som går ind i kirken, men kun til at læse af dem, som går ud af kirken. Dette ord, hvem lidet forlades, elsker lidet. Det første ord er alterets indbydelse, det andet er alterets retfærdiggørelse, som blev der sagt.
Hvis du ved alteret ikke fornam dine synders, vær din synds forladelse, der ligger det i dig selv. Alteret er uden skyld, skylden din, fordi du kun elsker lidet. O, som det er en vanskelig sag i at bede ret at kunne komme til amen, til den, som aldrig har bedet, ham synes det let nok, at blive snart færdig, men den, der følte trang til at bede og begyndte at bede, hendes det vel, at det bestandigt er ham, som havde han noget mere på sit hjerte, som kunne han ikke hverken få sagt alt eller få det alt sagt, som han ønskede det sagt, og så kommer han ikke til amen. Således er det også en vanskelig sag, ret at annamme syndernes forladelse ved alteret. Der tilsiges dig alle dine synders nådefulde forladelse. Hør det ret, tag det ganske bogstaveligen, alle dine synders forladelse. Du skal fra alteret kunne gå bort, så gudeligt forstået, let om hjertet som et nyfødt barn, på hvem intet tynger. Altså endnu lettere om hjertet, for så vidt meget har tynget på dit hjerte. Der er ved alteret ingen, som beholder dig, end ikke den mindste af dine synder. Ingen. Hvis du ikke selv gør det, så kast dem da alle fra dig, og erindringen om dem, at du ikke i den beholder dem, og erindringen om, at du har kastet dem fra dig, at du ikke i den beholder dem hos dig. Kast det alt fra dig. Du har slet intet at gøre, uden troende at kaste af dig, og at kaste af dig, hvad der jo tynger og besværer. Hvad kan være lettere? Ellers er det det tunge, at skulle tage byrder på sig, men at turde, at skulle kaste af sig. Og dog hvor vanskeligt. Ja, endnu sjældnere end en, der påtog sig alle byrder. Endnu sjældnere en, der fuldkommede den tilsyneladende så lette opgave, efter at have modtaget forsikringen om sine synders nådefulde forladelse. Og pantet derpå, at føle sig ganske lettet for enhver, end den mindste synd, eller for enhver, også den største synd. Hvis du kunne se i hjerterne, du ville vist nok se, hvorledes mange besværede sukkende under den tunge byrde, går til op til alteret, og når man så går derfra, hvis du kunne se i hjerterne, du ville muligt se, at der dog i grunden ikke var en eneste, der gik ganske lettet derfra. Og du ville måske stundom se, at der var den, der gik end mere besværet bort, besværet ved tanken om, at han vel ikke havde været en værdig gæst ved alteret, siden han ingen lindring fandt. At dette er så, vil vi ikke fordølge for hinanden. Vi vil ikke tale således, at talen lader uvidende om, hvorledes det går til i virkeligheden. Fremstiller alt så fuldkomment, at det slet ikke passer på os virkelige mennesker. Åh nej, hvortil skulle så talen hjælpe? Men derimod, når talen gør os så ufuldkommende, som vi ærer, der hjælper den os til at bevare sin stadig stræben, hverken beruset i drømme at indbilde os, at alt var afgjort med denne ene gang, eller i stille mismod at forsage, fordi det denne gang ikke lykkedes os efter ønske, ikke skete, som vi havde bedet og begæret. Lad os da i de foreskrevne korte øjeblikke betænke dette ord. Men hvem lidet forlades, elsker lidet. Et dommens ord, men også et trøstens ord. Og du, MT, lad dig ikke forstyrre af, at jeg taler således nu i dette øjeblik, inden du går op til alteret. Måske fornemmende og fordrende, at den, der skal tale i dette øjeblik, han burde tale på en anden måde, anvende alt for at berolige den enkelte og gøre ham tryg. Hvis han da bagefter erfarede, at den hellige handling dog ikke fuldkommen havde været til glæde og velsignelse for en enkelt, der kunne han jo tale til ham
på en anden måde. O, min ven, dels er det sandelig ikke så, at det kun er en enkelt, hvem det fuldkommen ikke lykkes. Nej, det er kun en enkelt, hvem det fuldkommende lykkes. Dels er der en bekymring, en inderlig bekymring, som måske understøtter bedre til, at det højeste må lykkes et menneske, bedre end den for store tillid og den for sorgløse frimodighed. Der er en længsel efter Gud, en tillid til Gud, en fortrøstning, en håben på Gud, en kærlighed, en frimodighed. Men hvad der sikrest finder ham, er dog måske sorgen efter Gud. Sorgen efter Gud. Det er ingen flygtig stemning, der straks forsvinder i det, man nærmer sig Gud. Tværtimod, den er måske dybest, just når den kommer Gud nærmest. Som den således sørgende er mest bange for sig selv, jo nærmere han kommer Gud. Hvem lidet forlades, elsker lidet, det er dommens ord. I almindelighed fremstilles det vel således, retfærdigheden, det er den strenge dom. Kærligheden er den milde, som ikke dømmer og dømmer den. Kærlighedens dom er den milde dom. Nej, nej, kærlighedens dom er den strengeste dom. Var ikke den strengeste dom, der er gået over verden, strengere end syndfloden, strengere end Babels forvirring, end Sodoma og Gomorras undergang? Var den ikke Kristi uskyldige død, der dog var kærlighedens offer? Og hvilken var dommen? Dog vel den kærligheden blev ikke elsket. Således også her. Dommens ord lyder ikke, hvem lidet forlades, han syndede meget, så altså hans synder var for store og for mange, til at de kunne tilgives. Nej, dommen lyder, han elsker lidet. Det er altså ikke retfærdigheden, der strengt nægter syndernes tilgivelse og forladelse. Det er kærligheden, der mildt og forbarmende siger, jeg tilgiver dig alt. Forlades dig kun lidet, så er det fordi, du kun elsker lidet. Retfærdigheden sætter strengt grænsen og siger, ikke videre, nu er målet fyldt, for dig er ingen forladelse. Men derved bliver det også. Kærligheden siger, alt er der tilgivet. Forlades dig kun lidet, der er det fordi, du kun elsker lidet. Så der altså kommer en ny synd til, en ny skyld. Den at forskylde, at kun lidet tilgives. At forskylde, det er ikke ved de begangne synder, men ved manglen på kærlighed. Vil du lære at frygte, der lærer at frygte ikke retfærdighedens strenghed, men kærlighedens mildhed. Retfærdigheden ser dømmende på et menneske, og synderen kan ikke udholde dens blik. Men kærligheden, når den ser på ham, ja, om han end unddrager sig dens blik, slår øjet ned, han fornemmer dog alligevel, at den ser på ham. Til kærligheden trænger langt inderligere ind på livet, ind ved livet, ind der, hvorfra livet udgår en retfærdigheden, som frestødende befester det svælgende dyb mellem synderen og sig, medens kærligheden jo står på hans side, anklager ikke, dømmer ikke, tilgiver og forlader. Retfærdighedens dømmende stemme kan synderen ikke udholde. Han søger om muligt at lukke sit øre for den. Men om han end ville, det er ham umuligt ikke at høre kærligheden, hvis dom, frygtelige dom er. Dine synder ære dig forladte. Frygtelige dom, hvis ord dog i og for sig ære intet mindre end det forfærdelige. Og just derfor
kan synderen ikke lade være at høre, hvad der dog er dommen. Hvor skal jeg henfly fra retfærdigheden, tager jeg i morgenrødens vinger, og flyver til det yderste hav. Der er den der, og skjuler jeg mig i afgrunden, der er den der, og således på et hvert sted. Dog nej, der er et sted, hvor jeg kan fly hen, til kærligheden. Men når kærligheden dømmer dig, og dommen er, o rædsel, dommen er, dine synder ære dig forladte. Dine synder ære dig forladte, og dog er der noget, ja, dette noget er i dig, som i al verden skulle det ellers finde sit tilholdssted, når kærligheden tilgiver alt. Ja, dette noget er i dig, hvor i al verden skulle det ellers finde sit tilholdssted, når kærligheden tilgiver alt. Der er noget i dig, som gør, at du fornemmer, at de ære dig ikke forladte. Hvad er så den strengeste doms rædsel mod denne rædsel? Hvad er så vredens strenge dom, forbandelsen mod denne dom, dine synder ære dig forladte? Så er jo næsten retfærdigheden mildhed, der siger, som du siger, nej, de ære dig ikke forladte. Hvad er brodermorderens lidelse, når han flygtig og ustadig frygter, at enhver skal kende ham på retfærdighedens mærke, der dømte ham? Hvad er denne lidelse mod den ulyksaliges kvaler, hvem det blev dommen, ikke frelsen, dine synder ære dig forladte? Frygtelig strenghed, at kærligheden, at det er kærligheden, den tilgivende kærlighed, der ikke dømmende, nej, ak selv lidende derved, dog forvandles til dommen, at kærligheden, den tilgivende kærlighed, der ikke vil, som retfærdigheden, gør skylden åbenbar, tværtimod vil skjule den ved at tilgive og forlade, at det dog er den, der ak selv lidende derved, gør skylden frygtelig og åbenbar end retfærdigheden. Tænk denne tanke, det selvforskyldte. Det er selvforskyldt, siger retfærdigheden, at der for det menneske ingen tilgivelse er. Den tænker derved på hans mange synder, til retfærdigheden kan intet glemme. Kærligheden siger, det er selvforskyldt. Den tænker derved ikke på hans mange synder. Oh nej, den er villig til at glemme dem alle. Den har glemt dem alle. Og dog, det er selvforskyldt, siger kærligheden. Hvilket er det forfærdeligste? Dog vel det sidste, der jo næsten lyder som afsindig tale. Ti anklagen er ikke hans synder. Nej, anklagen er, det er ham tilgivet. Det er ham alt tilgivet. Tænk en synder, der synker i afgrunden, hør dette angstråb, når han i sidste suk lader retfærdigheden, hvilken hans liv spottede, viderefares ret og siger, det er selvforskyldt, forfærdeligt. Der er kun ét forfærdeligere, hvis det ikke er retfærdigheden, han taler til, men kærligheden og siger, det er selvforskyldt. Lad retfærdigheden sig ikke spotte sandeligen endnu mindre kærligheden. Strengere end retfærdighedens strengeste dom over den største synder er kærlighedens. Ham forlades lidet, fordi han kun elsker lidet. Hvem lidet forlades, elsker lidet. Det er dommens ord, men også et trøstens ord. Ikke ved jeg, MT, hvad du fortrød for brød, hvilken din skyld, dine synder, ære. Men den skyld blive vi dog nok alle mere eller mindre skyldige i, kun at elske lidet. Så trøster jeg da ved ordet, som jeg trøster mig ved det. Og hvorledes trøster jeg mig? Jeg trøster mig ved, at ordet jo intet udsiger om den guddommelige kærlighed, men kun noget om min. Ordet siger ikke, at nu er den guddommelige kærlighed blevet træt af at være kærlighed,
at den nu har forandret sig træt af i ubeskrivelig forbarmelse, ligesom at østles på menneskenes utaknemmelige slægt, eller på mig utaknemmelige, at den nu er blevet noget andet end mindre kærlighed, dens varme afkølet, fordi kærligheden blev kold i menneskenes utaknemmelige slægt, eller i mig utaknemmelige. Nej, det omtaler ordet slet ikke. Og trøst dig, som jeg trøster mig, hvorved, derved, at grunden, hvorfor ordet ikke siger det, er, at det hellige ord ikke lyver, så det der ikke tilfældigvis eller grusomt er blevet fortiet i ordet, mens det dog i virkeligheden er så, at Guds kærlighed er blevet træt af at elske. Nej, når ordet ikke siger det, så er det heller ikke så. Og om ordet sagde det, nej, ordet kunne ikke sige det, til ordet kan ikke lyve. Åh, i dybeste sorg, saligste trøst, hvis Guds kærlighed i sandhed havde forandret sig, hvis du intet havde hørt derom, men bekymret over dig selv, at du hidtil kun havde elsket lidet, med fromt forsæt havde stræbt at bringe kærligheden i dig til at flamme, og ved det samme, ved hvilket du bragte den i flamme, nærede flammen. Og nu, om end beskæmmet i følelsen af, hvor ufuldkommen dog din kærlighed var, nu ville du nærme dig Gud for, efter skriftens ord, at forlige dig med ham. Men han havde forandret sig. Tænk dig en elskende pige, bekymret tilstår hun sig selv, hvor lidet hun dog hidtil har elsket. Nu så vil jeg da også, siger hun til sig selv, blive lutter kærlighed. Og det lykkes hende, disse bekymringens tårer, hun fælder i sorg over sig selv. Disse tårer, de slukker ikke ilden, nej, dertil ærer de for brændende. Åh nej, just disse tårer bringer ilden til at flamme. Men i midlertid havde den elskede forandret sig. Han var ikke mere den kærlige. Åh, en bekymring for et menneske. Åh, for et menneske kan en bekymring være nok. Mere kan intet menneske bære. Skulle et menneske, i det han i selvbekymring måtte tilstå sig selv, hvor lidet han hidtil havde elsket Gud, ængstes af den tanke, om Gud nu ikke i midlertid kunne have forandret sig, så, ja, så vil jeg fortvivle, og jeg vil fortvivle straks, til så er der intet mere at bige på, hverken i tid eller i evighed. Men derfor trøster jeg mig ved ordet, og jeg spærrer mig enhver udflugt, og jeg skaffer alle undskyldninger til side og alle besmykkelser og blotter brystet, hvor jeg skal såres af ordet, at dømmende trænger ind, dømmende, du elskede kun lidet. O, træng kun dybere ind end dybere, du helbredende smerte, du elskede slet ikke. Selv når dommen lyder således, jeg fornemmer i en forstand ingen smerte, jeg fornemmer en ubeskrivelig salighed. Til just min dom, dødsdommen over mig og min usle kærlighed, den indeholder til lige noget andet. Gud er uforandret kærlighed. Således trøster jeg mig, og jeg finder skjult den trøst i ordet, som vel også du finder, MT, just når du hører ordet, således at det sårer dig. Ti der står ikke, hvem lidet forlades, elskede lidet. Nej, der står, elsker lidet. O, når retfærdigheden dømmer, den gør regnskabet op. Den slutter af, den bruger den forbigangne tid, den siger, han elskede lidet, og siger dermed, at nu er den sag for steds afgjort. Vi to er skilte ad, har ikke mere med hinanden at skaffe. Ordet, kærlighedens ord derimod lyder, hvem lidet forlades, han elsker lidet. Han elsker, det vil sige, således er det nu, nu i dette øjeblik. Mere siger kærligheden ikke, uendelige kærlighed, at du således bliver dig selv tro i end din mindste ytring. Han elsker lidet nu, i dette nu. Men hvad er nuet, og hvad er øjeblikket? Hurtigt, hurtigt er det forbi, og nu,
I det næste øjeblik, nu er alt forandret. Nu elsker han, om ikke meget. Han stræber dog at elske meget. Nu er alt forandret, kun ikke kærligheden. Den er uforandret, uforandret den samme, der kærligt har biet på ham. Kærligt, ikke nemt at lade det være afgjort med ham. Ikke nemt at søge skilsmissen fra ham. Men at er blevet hos ham, og nu er det ikke retfærdigheden, der afsluttende siger, han elskede lidet. Nu er det kærligheden, der glad i himlen siger, han elskede lidet. Det er, nu det forandrede. Det var dengang. Nu elsker han meget. Men er det så dog i grunden ikke så, at syndens forladelse fortjenes, vel ikke ved gerninger, men ved kærlighed? Når det siges, at hvem lidet forlades, elsker lidet, ligger så ikke deri, at det er kærligheden, der gør udslaget om ens synder, og hvorvidt ens synder skulle tilgives. Og så fortjenes jo syndernes forladelse. Åh nej, i det samme evangelium noget tidligere taler Kristus om to skyldnere, af hvilke den ene var meget, den anden lidet skyldig, og som begge fandt tilgivelse. Han spørger, hvilken af disse to bør elske mest? Og svaret er, den hvem meget blev tilgivet. Agt nu på, hvorledes vi dog ikke komme ind i det fortjenstliges usagelige egne, men hvorledes alt bliver inden for kærligheden. Når du elsker meget, forlades dig meget, og når dig meget forlades, elsker du meget. Se her den salige, frelsens tilbagevenden i kærligheden. Først elsker du meget, og meget bliver dig så forladt. Åh, og se, så tager kærligheden endnu stærkere på. Dette, at så meget blev dig forladt, det fremelsker endnu en gang kærligheden. Og du elsker meget, fordi meget blev dig forladt. Det er med kærligheden her som med troen. Tænk da en af hine ulykkelige, hvem Kristus helbredede ved et mirakel. For at skulle helbredes, må han tro. Nu tror han og bliver helbredet. Nu er han helbredet, og nu bliver troen end en gang stærkere, nu da han er frelst. Det er ikke således, han troede, og så skete miraklet. Og så var det forbi. Nej, opfyldelsen forøger ham end en gang troen. Efter opfyldelsen er hans tro en gang så stærk, som da han troede, før han blev frelst, og således med det at elske meget. Stærk er den kærlighed, guddommelig stærk i svaghed, den kærlighed, som elsker meget. Og hvilken så meget forlades, men endnu stærkere er kærlighedens anden gang, når den samme kærlighed anden gang elsker, elsker, fordi meget blev forladt. M.T., du erindrer vel begyndelsen af denne tale. Man kan i det højtidelige øjeblik forstyrre på tvende måder, ved at tale om det uvedkommende, selvom dette forresten er både vigtigt og talen betydningsfuld, eller ved at tale forstyrrende om det, som i et sådant øjeblik er en det nærmeste. Hvem lidet forlades, elsker lidet. Det kunne synes forstyrrende just i dette øjeblik, for inden du nu går op til alteret, hvor du jo annammer alle dine synders forladelse. Åh, men som det opbyggelige i sit første altid er det forfærdende, og som al sand kærlighed i sit første altid er uro, og som kærlighed til Gud i sit første altid er sorg.
Således er, hvad der synes det forstyrrende, ikke altid det forstyrrende. Det i sandhed beroligende er altid i sit første det foruroligende. Men er der nogen sammenligning mellem disse tvende farer? Den i bedragerisk tryghed at være beroliget, og den at foruroliges ved at blive mindet om det foruroligende, nu om hvilket foruroligende? Om det foruroligende, at også det kan tilgives, hvis man hidtil kun elskede lidet. Det er sælsomt med det foruroligende. Den, der ret dannedes ved dette, det er sandt. Han ser ikke så stærk ud som den, der blev uvidende derom. Men i det sidste øjeblik, der er han just ved afmagten, dog måske den stærkeste. I det sidste øjeblik lykkes just ved afmagten, måske ham, hvad der ikke lykkes, den stærkeste. Så velsigne da Gud denne foruroligende tale, at den kun til det gode måtte have foruroliget dig, at du ved alteret beroliget måtte fornemme, at du annammer alle dine synders nådefulde forladelse.